Nyt lederjob på den første ansøgning, det er de færreste, der lykkes med det. Men det er faktisk præcis det, min kunde Trine hun gjorde, da hun fik sit job som privat kundechef. En ansøgning, og det nye lederjob var på plads. Hvis du vil lære, hvordan Trine gjorde, så lad mig starte med at udfordre dit traditionelle syn på jobsøgning. For hvis du vil et skridt foran i køen til dit næste lederjob, så er step 1 mod til at udfordre din egen grundlæggende trang til at blive en del af flokken. Altså slippe den her stræben efter at tilpasse dig. Det lyder måske lidt banalt, eller måske oplever du ikke, at det kendetegner dig sådan at tilpasse dig. Men du kan jo starte med at kigge på den seneste ansøgning, du har skrevet, og i hvilken grad du har tilpasset den til den aktuelle stillingsannonce. Så hvis du er klar til at tage din lederkarriere til et helt andet niveau, så er jeg klar til at give dig metoden, jeg selv har benyttet i min lederkarriere, og som mine kunder benytter, når de skal lære at iscenesætte sig selv som den mest attraktive kandidat til lederjobbet.